Så er der også forskel på, hvordan vi aktiverer det, der hedder vores autonome nervesystem. For vejrtrækning er en del af det, der hedder vores autonome nervesystem. Det er det autonomt. Det er der, hvor man kan sige, at hjertet det banker, og vores tarme de fordøjer maden. Det skal vi ikke gå og tænke på. Vi skal heller ikke gå dagligt og tænke på, at vi trækker vejret, for det gør vi 20.000-25.000 gange på en dag. Så ville vi simpelthen ikke kunne lave så meget andet. Men det autonome nervesystem, det består også af vores sympatiske nervesystem og vores parasympatiske nervesystem. Og når du trækker vejret igennem munden, så aktiverer du det sympatiske nervesystem. Og det er altså der, hvor at du er i kamp og flugt. Det er der, hvor at man kan sige det her med, at vi skal løbe fra den legendariske sabeltiger. Hvorimod, når du trækker vejret ind og ud igennem næsen, så aktiverer du det parasympatiske nervesystem. Det er der, hvor du er ro og hvile, og der er tid i kroppen til at fordøje, og andre organer får tid til at arbejde.